Clan Productions. Ja, goddag. Ja, problemet er, at september er en enormt travl måned for mig, det må jeg skulle sige. Altså, det er jo, jeg kan gøre det, jeg kan anbefale en af mine andre kollegaer. Nå, det skal være mig. Ja, okay. Jamen, der er ikke noget at gøre. Jeg har en på den anden linje i øjeblikket. Ja. Det kan sgu ikke rigtig lade sig gøre, du. Det er jeg ked af. Altså, det er noget med det er september måned, og det er sgu det er en hård branche, det ved du. Ja, det ved jeg ikke, om du ved. Du er ikke, nok ikke rigtig i branchen. Clan Productions. Ja, sådan bliver det sgu. Det er der noget at gøre ved. Det er godt, Peter. Hej. Clan Productions. Clan Productions. Ja. Nej, det er sådan foregår det typisk ikke. Jeg har lige en på den anden linje. Langelandsfestivalen. Nej, der mødte jeg mange piger. Det siger mig ikke rigtig noget. Clan Productions. Nej, det er ikke mig, jeg skriver bare sådan noget, mand. Det er ikke sådan, det skal køre. Altså typisk vil jeg komme ind, og så laver jeg et kvarter 20 minutter. Og så fyrer jeg den af der, og det bliver ikke... Det er hårdt for lattermusklen, desværre. Ja. Kim. Hej. Så der. Ja. Så. Er det godt? Ja, ja. Ja, det er længe siden. Ja, det er sgu. Jeg har ikke stået i 2-3 år, mand. Okay, det er jo længe siden så. Ja. Skal du ud og prøve? Ja, for helvede. Tørksen er lidt skæve i det. Det kan sgu ikke rigtig lade sig gøre, du. Hæng lige på. Det er fandme Klaas. Han anmelder, der gav mig fucking 3 stjerner. Det var deadline, og så fik vi nogle forkerte billeder til vores artikel, og jeg ved ikke, der er noget at regne redaktøren har noget med. Klaas! Ja, Rune, gør det udmærket sjovt. Udmærket 3 stjerner! Au, for satan, mand. Hvad fanden laver du? 3 stjerner, sgu da okay? Måske fordi det skolder. Det gør vi ikke. Nej. Rune, giv mig autograf! Nej, ikke nu. Kør videre. Nej! Så, Holmes. Det skal godt at høre. Kører det? Ja, helt sikkert, man. Helt sikkert. On the flip side, det sværger jeg på, man. Yeah. Nå, nogle gange så går der bare navy blue i den, ikke? On an alley, you know what I'm saying? Ja, helt sikkert. Prøv lige på, jeg er lige inde på den anden linje. Det var psyko navy, mand. Det var så sniper, helt sikkert. Ja. Ja, men så må det sgu være. Hæng lige på et øjeblik. Du skal prøve igen i morgen, ikke? Clan Productions. Nej. Clan Productions. Ja.